Mogul Barthe skole, det er, man kalder en landsbyskole, men det er faktisk en ret stor skole i Ringkøbing Skjern Kommune. Og børnene, de kommer ud fra oplandet, men rigtig mange bor her i Mogul Barthe, som er to små landsbyer, der er vokset sammen. Tit så siger man til sig selv, det kan ikke betale sig at deltage, jeg vinder alligevel aldrig, men så kom jeg forbi over på Lærfest, hvor jeg var på vej op til de her oplæg der. Og så kom der sådan en sød dame hen og spurgte til mig, fordi jeg går med krykker, om hun skulle hjælpe mig, så jeg kunne finde en elevator. Og så stod vi lige og snakkede lidt, og så siger hun så, jeg har sådan en konkurrence, du skal deltage i. Så kan du nemlig vinde en af de her udendørsinstrumenter, vi er her med for at demonstrere. Så gik der nogle dage efter, jeg kom hjem fra lærerfest, og så kunne jeg se, at der havde været et nummer, der havde ringet op til mig. Og så tænkte jeg, nå, det må jeg hellere lige ringe tilbage til, det kunne være nogen, der skulle have fat i mig. Og det var så hende, der ringede tilbage for at fortælle, at ja, du er så heldig, at du faktisk har vundet den her bongotrumme. Rigtig gerne have, at det ikke kun er fodbold og rundbold, der kan spilles, men at der er noget for alle. Dem, der vil tumle, dem, der vil gå rundt og snakke, dem, der vil ja, klatre og gøre noget, der kan være lidt farligt. Det var jo endnu mere fedt at så vinde sådan en tromme, fordi så kunne vi jo få musikken ud i udendørsareal, hvor vi satser på, at der skal være mange forskellige tilbud. Og musikinstrumenter, det havde vi ikke udenfor, men vi har masser nede i vores musiklokale, hvor vi også har et samarbejde med Ringkøbing Skjern Kommunes musikskole, som kommer ud og laver noget undervisning herude også. Så det passer perfekt at få det ind i udelokalet. Det var jo sådan, vi har masser af plads her udenom, så da vi skulle have den placeret, så var det sådan lidt, hvor er det strategisk smart. Og så blev vi faktisk enige om, at det her område, hvor den er nu, der er ikke langt til skoledelen, der er heller ikke langt til SFO-delen, som ligger lige her. Og så har vi faktisk også en pavillon, hvor vores førskolegruppe fra børnehaven går, så de vil heller ikke have langt hen til musikinstrument. Og så snakkede vi også om det her med, jamen hvis nu det så også bliver så populært, så er det også et sted, hvor der er plads til flere instrumenter, og hvor man så måske kunne hive noget musikundervisning ud i naturen, og så være tæt på skolen og alligevel få noget få en anderledes oplevelse af musik i et andet rum. Jeg glæder mig til, når jeg så kommer ud, og så eleverne ser, åh, vi har fået et nyt legeredskab, og de kommer hen og er nysgerrige på det og spørger, hvor vi har fået det fra, og de begynder at lege med det, ligesom vi har de her to piger, som er vores elevråds for kvinder. De også allerede leger med det og kan slet ikke lade trummen være. Så det tænker jeg, det kommer de små og børnehavebørnene, det kommer de også til.